Lav du larm for en original gammel Vesterbro, Amager, Nordvest veteran, der hedder Pato. Han har været lidt min mentor i alt det her lort. Punkt 1, ikke? Fuck ungdom, ikke? Punkt 2, det er et helt crowd af indie-hoveder. Selvfølgelig har de lækkert hår. Med al kærlighed. Mine damer og herrer, ikke sød at lave noget larm for ungdommen her, for fanden. Come on, man. Den her, den handler om en ung gang, der leder efter kærlighed, og en gammel nar, der har fundet kærligheden. Vil ikke have en finger i vejret, jo? Hvis hun ikke bare har fortalt mig det. Jeg sagde en finger i vejret, bitches, come on! Yeah, yeah. Yes, sir! Hvad sker der? Hvad sker der her? Hvor skulle hun være? Åh, hvis hun ikke var ham, sig mig, hvor skulle hun være? Sig mig, hvor skulle hun være? Yeah! Hvad sker der? Sig mig, hvor skulle hun være? Jo, hvor skulle hun være? Hvis hun ikke var ham, hvis hun ikke var ham, hvor skulle hun være? Sig mig, hvor skulle hun være? Hvad sker der? Skal jeg fortælle dig, hvad der sker? Hvad sker der, hun? Hvad sker der? Hey, jo, hvad sker der? Fortæl mig, hvor skulle hun være? Hvorfor vil hun ikke holde tilbage på en player? Ved hun ikke, jeg ikke er nede med det mere? Vil hellere bare snakke med hende 1-2-1-2 lige. For de tider er slut. Hallo, jeg er færdig, og hele lortet gået kaput. Fordi min krop, den er død. Jeg vil hellere ligge ned. Men det er på grund af hende, at jeg kan smage alt det søde. Se. Og jo, det er tid til at bløde. Jeg tømmer ved min, som en kokosnød. Lide det, jeg dræbte, men det var ikke mig, der skød. Jeg vil jage efter hende til evig tid. Og hvis du nogensinde er i tvivl, jeg står inden for alt og alt, hvad jeg vil skrive. Og han er ingen Kirsten gifte kniv. Så jeg elsker kun hende som mit sidste liv. Jeg siger, hvis hun ikke var her, hvor skulle hun være? Sig mig, hvor skulle hun være? Ja, hvad sker der? Hvor skulle hun være? Hvor skulle hun være? Ja, hvis hun ikke var her, sig mig, hvor skulle hun være? Sig mig, hvor skulle hun være? Ja. Hvad sker der? Hvad sker der? Vil du vide, hvad der sker? Fortæl det. Jo. Der hvor hun er, det er der hvor hun er. Som altid lige her. Hvad? Jeg er lige ved siden her. Går med mig. Hvor end vi skal hen. Ja, så er det mig og hen. Jeg kun mig og hen. Ja, mand og kvind. To en ting. Jeg kun os ting. Kun os ting. Har skrevet det før, for jeg er et bloddyr. Hvad? Har lagt det flat, at jeg er optaget. Og kun lidt skadegods. En sten uden mos. Der ruller vort med. Men ved hvor den her til. For der hvor hun er, for du ved, jeg står lige der. Hvor? Lige ved siden her. Hvad? Jeg er lige ved siden her. Det er det, der sker, player. Hvad? Spiller tid. Spiller min tid og spiller livet. Og helt ud af skid. Hvad? Og det er ikke min deal, dude. Nej. Er I glad til fredse derude? Er I glad til fredse? Hvad sker der? Hvis hun ikke var her, sig mig, hvor skulle hun være? Sig mig, hvor skulle hun være? Yeah. Hvad sker der? Sig mig, hvor skulle hun være? Sig mig, hvor skulle hun være? Yeah. Hvis hun ikke var her, hvis hun ikke var her, sig mig, hvor fuck skulle hun være? Hvor fuck skulle hun være? Hvad sker der? Pato, hvor skulle hun være? Jeg ved det ikke, homie. Er hun derovre? Nej. Eller er hun derovre? Nej. Har du set en August? August har været sammen med hende. Hvad sker der? Tusind tak, fordi du må spille for jer. Lav noget larm for Pato. Men vi er altså ikke færdige. Ej, hallo. Hey, du kan godt tænde det der lys igen. Det var bare en joke, for det var bare en joke. Tror I, hiphop er sådan noget 2-minutters mand, eller hvad?